Velkommen her til min YouTube-video, hvor jeg vil redegøre lidt for noget omkring bølger. Og det er modul 1, mundtlig aflevering. Den grønne bølge på bølgegeneratoren over til højre viser den resulterende bølge, stående bølge. Den grønne kurve eller bølge, det er summen af den blå og den orange bølge. Der er en knude i begge ender, det vil sige, at y-res er lig med y1 plus y2. Når jeg vælger næste harmoni, så bliver bølgelængden halveret, og frekvensen bliver fordoblet. y1 er skabt af en generator, og y2 er den reflekterende bølge. Vi kan beregne bølgelængden ud fra formlen lambda lig med velocity divideret med frekvensen. Og store L, det er den halve bølgelængde. Så hvis vi antager, at hver term er 1 cm på generatoren, så er bølgelængden 24 cm gange 2, det vil sige alt i alt 48 cm. Snorlængden må derfor være minimum 48 cm plus 50 cm til tris og lod, det vil sige 98 cm alt i alt. For at vise første og anden overtone, så kan man, det kan man ændre på her, men jeg vil lige fortælle lidt om, hvordan man beregner det. Jeg tager udgangspunkt i formlen, at lambda det er lig med velocity division frekvensen. Det kan vi også skrive på, at velocity er lig med lambda gange frekvensen, eller frekvensen er lig med velocity divideret med lambda. Det her tegn her, det er altså lambda v velocity, det vil sige bølgehastigheden, den her 100 cm. Og så har vi frekvensen. Og hvis vi arbejder her med en velocity speed på 100 cm og en frekvens på 0,67, og ud fra det så kan vi beregne det med den formel heroppe, at lambda, altså bølgelængden, det er lige med 1 millisekund divideret med frekvensen, og det er lige med 14,92 meter, og 14,92 meter, det svarer faktisk til 1500 cm på grafen. Det er så også det, som vi har stående som værdi hernede. Så kan vi beregne ud fra det første og anden overtone, og det gør man ganske enkelt ved at så tage grundtonen, og den ganger med 1, og det vil sige 0,067 Hz, det er det, vi har stående her. Så har vi første overtone, det ganger vi så med 2, det giver 0,134 Hz, og der kan vi lige prøve at trykke på denne her til det næste harmoni, og vi kan så se, at de vil skifte hernede. Så kommer vi op på 0,13 Hz, og det er også det, jeg har beregnet. Og anden overtone, der trykker vi endnu en gang, og kan vi se, at vi kommer op på 0,201 Hz, og det er også det, jeg har beregnet. Det vil sige, at min undersøgelse viser, at mine beregninger de stemmer. Vi kan så gå i herover og variere lidt på, bølgehastigheden. Sammenhængen den er, at den er ligefrem proportional. Det vil sige, når man ændrer på på den ene parameter, så ændres det proportionalt på den anden parameter. Og vi kan se netop her, der har vi her 0,2 Hz, det vi har stående her, svarer sig til anden overtone. Og det giver så en hastighed på 0,48 meter sekundet. Og det er også det, vi har stående her. Den står bare med 5 meter sekundet. Og det vil sige, at det er her første overtone. Nu vil jeg lige se en gang. Det vil jeg lige tjekke en gang. Første, anden. Det er faktisk tale om anden overtone, så det retter vi lige. Jeg kunne godt se, at der var noget galt. Så det er anden overtone.
skal jeg forklare lidt om, hvorfor hvorfor den resulterende bølge, den grønne, kommer tættere på en orange, når man stiller det på de her parametre. Og det er simpelthen fordi, skal lige se en gang, den blå, den skal være på 0,5. Så vi kan gøre det. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan indstille. Men det korte og lange, det er, at den grønne bølge, den kommer tættere på den orange. Fordi at den orange, altså den blå, den udgør 0,5 cm, og den orange 2,0 ligger, men det samme, så er det 2,5. Og det vil sige, at den orange, den svinger med 80% af det samlede, og den blå med 20%. Og det er så også grunden til, at den vil følge. Nu skal vi se, om jeg kan komme til at sætte den ordentligt. Det er meget småt, det her. Vi ser en gang. Den blå. Nå ja, det er fordi, jeg kan simpelthen ikke se, hvad der står. Men her der står der 2 cm, og her der står der 0,5. Jeg læste faktisk som 11,5. Men nu er den indstillet som forsøget skal være. Og det vil sige, at den blå, den er sat til 0,5, og den orange til 2,0. Og vi ser altså her, at den orange, da den svinger med 80% af det samlede udsving, derfor så ligger den også hele tiden tættere op af den resulterende bølge, og det er den grønne. Og den grønne, det er simpelthen summen af de her to bølger til sammen. Så det er altså de 80%, der gør, at de følger hinanden. Den her udgør 20%, og det så følger den ikke. Det var min mundtlige besvarelse på denne her video, og jeg lægger et link op til YouTube.